er én ting, man kan være helt sikker på, og det er, når solen skinner i Danmark, der er sommerferie, og man er på ferie ved Vesterhavet, ja, så skal danskerne på stranden. Lige præcis i dag er sådan en dag, hvor alle danskere tager på stranden. Her er simpelthen fuldstændig stuende fyldt på Henne Strand. Det er som et stykke fluepapir, og det bedste det er, man kan virkelig se, at folk hygger sig. Stranden er helt unik, og på en dansk sommerdag får man det bedste indtryk. Ja, jeg elsker det. Hvorfor? Fordi at det er så dejligt, og man føler bare, man er helt afslappet, når man er hernede. Så er du kun på stranden om sommeren? Ja, altså, og så går jeg nogle gange ture også med min forældre. Er du på ferie herude? Ja. Hvad synes du om Henne Strand? Jeg synes, det er et dejligt sted, jeg har været her, siden jeg var helt lille. Det er rigtig hyggeligt. Ja. Kan du også godt lide at komme på stranden? Ja. Hvorfor det? Fordi det er dejligt at være herude, og der er også meget larm og sådan, og det er bare dejligt. Du kan godt lide larm? Ja. Der er mange mennesker i dag, synes du ikke det? Jo. Gør det noget? Nej.